Ja, hallo, det er Peter her, sammen med min kat Fibu. Nej, Fibu. Hvad vil du så sige nu, hva'? Han vil bare ligge i min anden... på min anden stol og ligge og spænde som en helt vildt. Nå, lad os komme over med at spille. Let's play custom story. Spillet her hedder Amnesia, og det er verdens uhyggeligste spil. Hørte du, hvad jeg siger? Det er ikke noget, jeg siger for sjov. Det er verdens uhyggeligste spil. Ikke også Mul. Jeg kan ikke lide det her. Why I hate this game. Ah! Det er meget sten. For helvede sten! Flyt dig. Der. Lige der. Endelig indenfor. Okay, det her bryder mig ikke så meget om. What the fuck? What? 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 Var det en hammer? Ja, okay. Hvad er din lille idiot? Ja, der er en kop. Det er den her, mand. Din lille idiot. Ja, okay. Nøgle. Ingenting der. Jeg mangler en lampe. Har du set min lampe? Hvad? Den lille røv, du har set min lampe, du har set min lampe, hvad? Hvor fanden er den nøgle henne? Oh shit! Oh fuck! Ja. Hey. Vent lige. 2 minutter. Fuck. Så I det samme som mig, eller var der bare et dødt liv på bordet? Eller var det bare mig? Fuck! Hvad fanden var det? Den er låst. Jeg bryder mig ikke om det her sted her. Jeg har 2. Der var sgu en til. Hvad fanden skal jeg, mand? Nå, det. Den er god.
Vent lige 2 minutter, skal lige komme.